August 2014. To piger fra Instagram har så mange followers, at et forlag bliver interesseret i at udgive en bog med dem. Det gør de, og den bliver en succes. Det skal det her afsnit handle om. Velkommen til julekalenderen. Så var det året, hvor der var to unge piger. Hej, jeg hedder Laura, og det er Marie, og vi kommer fra Air Nails Inspiration på Instagram. Der har fået så mange followers på Instagram ved at lave billeder om at flette hår, at de kan udgive en bog, og at den bog kan drøne ind på hitlisten og i øvrigt blive populær i mange, mange lande. Samtidig det her år var der en YouTuber, der hedder Christine Slot, som på forhånd har bygget mange, mange, mange subscribers, altså følgere op på YouTube. Jeg har glædet mig så vanvittigt meget til at fortælle jer den her ting, som nok er noget af det allerstørste, der er sket i min YouTube-karriere. Eller bare mit liv. Jeg blev kontaktet af et firma, der hedder People's Press, et forlag. Det ene, det tog det andet, og jeg endte med lige pludselig at være i København og var til et møde omkring den her bog, og det blev så besluttet, at det var det, jeg skulle, så ja. Kort sagt kommer min bog ud om nu. Og så drøner den også ind på hitlisterne. Det du kan lære af det her, det er tankegangen i forhold til markedsføring og lancering af produkter, der skal bruge sociale medier som rampe til at skyde ud over. Fordi de her to cases, de er eksempler på, at man bygger op først, og så lancerer man. Holdt op imod det, at man har lanceret, færdigskrevet en bog og tænker, nu vil jeg i gang med sociale medier. Når folk vil i gang med sociale medier, inden de har bygget op, så er de sådan set for lang tid foran sig, der skal overstås. De skal bygge op først. At det kan du lære. Hvis du har et produkt, der er lang tid under udvikling, så skal du starte i god tid med at bygge op, bygge brand. Prøv at tiltrække det publikum, som du skal bruge om et halvt eller et helt år, når produktet er færdigt. Om du er selvstændig med et lille iværksætterhjerte, der om et år skal have mange kunder, så skal du starte nu. Er du en, der skriver på bog, laver du musik, laver du kunst, laver du et eller andet, der skal udkomme senere, så skal du starte i god tid. For når du er klar, når du åbner dørene op til dit galleri, når du åbner dørene op til din sommerudstilling i juni måned, når du åbner dørene op til din campingplads, når du kommer hjem fra Sydfrankrig med din bog, så er der brug for fans på Facebook. De fans, der bliver du nødt til at opbygge i god tid. Og det kan du se ind i de her ungdomsuniverser med flettepigerne og Christine Slot på YouTube, hvordan tanken er omkring det. Lav noget, som målgruppen kan bruge, så du bliver the go-to guy eller girl, eller jeres firma bliver the go-to guys, så kan I lancere ud over rampen. Jeg har sagt det før, og nu sagde jeg det igen, og det er mit gode råd til dig. Indtil vi ses i næste afsnit, så have det rigtig godt. Jeg synes, det er fair nok. Det er lige meget. Kør bare. Det er ikke noget. Det er fuldstændig godt. Tusind tak for besøget. Det var fedt, jeg kom. Jeg synes, det er fair nok. Det er lige meget. Kør bare. Det er ikke noget. Det er fuldstændig godt. Det kan gøre det. Fuldstændig lige meget. Februar måned 2014, Secret bliver lanceret. Et nyt socialt netværk, hvor man kan være hemmelig og anonym. Det skal den her julekalender handle om. Velkommen til.